Hey, hey derude. I dag der kører vi simpelthen bare en stille og rolig Q&A, hvor vi sidder og snakker, hygger os, har det mega dejligt. Som I nok har lagt mærke til, så sidder vi udenfor i dag, fordi det er dansk sommer, det regner, det er mega dejligt. Kig på det. Lige nu regner det ikke så meget, men I kan høre, at der er en dejlig stemning. I har i hvert fald stillet en masse spørgsmål derude, som vi skal svare på i dag. Jeg glæder mig, det håber jeg også I har. Jeg er kommet ud med en ny sang. Åh, der er lige en, der ringer. Ikke lige nu. Jeg laver Q&A, Daniel. Jeg er kommet ud med en ny sang, som I sikkert allerede ved og har hørt en masse om. Men lige vi starter videoen, altså jeg vil blive så glad, hvis I hoppede ind og hørte sangen. Det vil betyde så meget for mig. Hver og en. Og I tænker bare, Albert, du er mega irriterende, du promoverer hele tiden dit sang. Men det er fordi, musik betyder virkelig meget for mig. Og derfor er det så dejligt, at jeg har så mange fans, der gider at hjælpe mig. I er for dejlige. Men lad os skyde den her Q&A i gang. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg er lidt syg. Det er jeg meget ked af, hvis der er problems. Du kan høre, jeg ved ikke om I kan høre det, men det begynder at regne endnu mere nu. Det er godt, vi sidder i tørvejr. Vi har første spørgsmål her fra Maja. Hvordan fandt du på sangen Smuk Uden Filter? Hvis I ikke allerede har set vloggen, jeg var i Aarhus hos en, der hedder Sebastian. Jeg plejer at lave musik med hitmakers. Så sad vi og tænkte om, hvad fanden skal sangen handle om? Eller så sagde jeg, at man kunne lave en sang, hvor man beskriver det der med at tage et billede. At man er en gruppe, og man tager et billede. Det er altid irriterende at være den, der tager billedet. Så det gik vi ud fra til at starte med. Ja, så fandt vi mere eller mindre på omkødet, og så kørte det bare. Hvad for en af dine sange kan du bedst lide? For at være for real. Jeg kan rigtig godt lide Hellopdreng, fordi den er 100% selv skrevet på klaver og sangtekst. Selvfølgelig er der en DJ, der har hjulpet mig med at lave selve produktionen. Den er på en måde selv lavet, så den er jeg mest stolt af. Hvor at den nye Smuk Uden Filter kan jeg faktisk bedst lide, fordi den synes jeg er mest. Det ved jeg ikke, jeg kan bare bedre lide den type musik. Den er ikke sådan, du ved, Ulla og sådan noget, det bliver hurtigt forfjollet. Hvor den her er lidt mere seriøs, og det kan jeg rigtig godt lide ved. Så spørger Jonas The King 20. Kommer der mere musik? Ja, der gør. Der kommer masser af musik. Husk at hoppe ind og følg mig på Instagram. Her. Albert Dyrlund, der kan I se, der kan I følge med, hver gang der sker nye opdateringer, hver gang jeg laver noget nyt. I kan se, hvis jeg er i studiet. Hop ind og følg den, så jeg bliver glad. Så spørger Daniel Barry, hvorfor startede du på YouTube? Ja, altså, jamen jeg startede tilbage på YouTube sammen med Anton. Altså vi startede, fordi mig og vi er altid gået og lavet fjollet ting og hygget os og lavet grinerende ting. Og så startede vi egentlig bare med at filme hinanden, fordi vi havde set nogle YouTubere, der hed Smosh, hvor de også var to personer. Okay, dem vil vi efterabe lidt, og så prøvede vi at lave lidt ligesom dem. Så vi faktisk Stupid Ågaards, Christian Kuhlmark, der lavede nogle videoer, hvor han snakkede til kameraet og så snakkede. Og sådan noget. Okay, det prøvede vi, og så voksede det bare. Så gik det amok. Derfor startede vi. Hvorfor startede vi? Jeg startede vel, fordi altså, jeg har personligt altid godt kunne lide at lave underholdning. Jeg har altid været den type der, du ved. I klassen har jeg altid. Jeg har aldrig været så god i skolen. Jeg har ikke været så god til at læse. Jeg tror først, jeg lærte at læse i 3. klasse. Jeg har ikke været så god til at stave. Jeg har bare ikke været god til matematik. Men jeg har bare altid vidst, at jeg har været god til at underholde folk. Altså, jeg var god til at få folk til at grine i skolen. Så tænkte jeg jo bare, okay, hvorfor kan man ikke få det på YouTube og se, hvad man kan med det her? Og så har det jo bare udviklet sig, og så har jeg fået alle de fans, der følger med derude. Jer, hvilket jeg er så glad for. Altså, I forstår overhovedet ikke. Jeg sætter mig ned nogle gange og tænker, hvad er det overhovedet for et liv, jeg lever? Altså, fordi jeg forstår det ikke. Gå fuldstændig fra at være helt normal i skole, gå og alle siger, Albert, du bliver aldrig til noget. Lærerne tog også møder med mig og sagde, han skal stramme op, til man bare lige pludselig har fundet den ting, man er god til, og man har så mange, der værdsætter det og respekterer det, og det gør I jo derude, hvilket er sindssygt nice. Så skriver Freja Nielsen her, hvordan finder du på dine tekster til din sang, og hvorfor kommer du ikke snart til Nakskov? Jeg vil lige sige, Freja, jeg har allerede været i Nakskov, så der går nok noget tid, før jeg kommer igen. Jeg var til en kæmpe fed koncert og optræde. 3, 2, 1, nu! Den måde, man finder på sin sang, er jo, at man tænker, eller hvad, det gør jeg i hvert fald. Man tænker, okay, vi har et emne, og så skal vi lave en sang om det her emne her. Og så går man ellers bare i gang med at lave. Og den måde, man starter med at lave en sang på, er, først finder man akkorderne. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg har spillet klaver i 8 år, så jeg er sygt god, eller jeg er nogenlunde god til at spille klaver. Så der plejer jeg typisk at finde akkorderne, vi skal lave, inden jeg kommer over i et studie. Og så finder akkorderne og finder nogle fede melodier, og så går vi bare i gang, og så er det bare fantasien, der sætter grænser. Nu Plego Mega Fan spørger, hvad er din yndlingsting at lave? Og det jeg faktisk elsker meget er, jeg elsker vlog. Jeg elsker vlog. Og jeg ved ikke om I kan mærke det på den video her, men du ved. Når jeg vlogger, er jeg bare lidt anderledes, forstår I? Det er fordi jeg sætter mig op. Jeg sætter mig op i et højere gear. Jeg siger, i dag er vi her, og vi er sammen med William, og det kan jeg fucking godt lide, når jeg vlogger, fordi så får jeg sådan en energi i mig. Og når jeg får den energi der, så føler jeg bare, så kan jeg gøre hvad som helst. Jeg går til folk. Jeg går til random folk jeg ikke kender. Jeg laver alt. Alle mulige mærkelige ting. Når jeg får den der energi der, så føler jeg bare, okay, jeg kan gøre alt. Når jeg ikke filmer, har jeg det sådan, så kan jeg ikke så meget lige at gå hen til fremmede mennesker, fordi det er jo fucking mærkeligt. Altså, det er mærkeligt. Det er sygt mærkeligt. Det er mere fordi, jeg sætter det sådan op til vlog. Jeg vil gerne have energi i vloggen. Jeg vil gerne have, at der sker noget. Og det er det, jeg elsker. Jeg elsker også at lave historier. Jeg elsker at skabe en historie. I stedet for det der med, når man laver en vlog. Hej, i dag der skal vi simpelthen i Zoologisk Have, og der skal vi lave det der. Så vil jeg hellere skabe en historie, som om, at der sker forhindringer på vej til min Zoologisk Have. Eller der sker, eller du ved, jeg kan bare godt lide at skabe historier. Det elsker jeg. Folk spørger os, Albert, altså, hvad fanden vil du med dit liv? Og det, jeg egentlig gerne vil med mit liv, er,
jeg vil gerne være entertainer og skuespiller, fordi der kan man sådan fortælle historier. Jeg elsker at fortælle historier. Jeg gider ikke at være historiefortæller. Det kan godt være, når jeg bliver 80, jeg kan sidde og læse historier. Så sagde lille Anne-Grethe til Hans. Nej, hvor ser du sød ud. Og det skal også lige siges, at det er også grunden til, at jeg godt kan lide at lave musik, fordi der fortæller man også en historie. Jeg elsker det der med at fortælle historier. Så det er bare fedt. Hvad er det bedste ved dine fans? Helt klart støtten. Jeg synes, det bedste ved mine fans er, at folk er så meget på derude. Altså for eksempel med min nye sang. Jeg sagde til jer, hop ind og hør den, hop ind og replay den, hop ind og spil den en masse gange. Og det gør I bare, fordi I er bare så fucking søde. Altså det er helt sindssygt. Og I gør det bare. Det er ikke noget med, ej, det gider vi ikke lige gøre for Albert. I gør det, og det sætter jeg så stor pris på. Hvordan har du lært at danse så godt? Det har jeg nok lært af min far. Min far danser lidt ligesom mig. Jeg ved ikke, om I har set Crab Dab. Den måde jeg danser på, du ved, jeg fyrer den bare af. Det er ikke så meget det der, ej nu skal vi danse rigtigt, du ved. Det gælder bare om at fyre det af, have en fest, have det nice. Det kan jeg godt lide. Det er også derfor jeg har det sådan, når folk har kommenteret i min musikvideo, Albert du danser mega grim, Albert du er så dårlig til at danse. Jeg er ligeglad, fordi jeg kan sagtens se på mig selv og tænke, fuck jeg ser dum ud. Men jeg fyrer den af, jeg har det nice, jeg er i momentet, jeg er i nuet, når jeg gør det. Derfor synes jeg, det er fedt. Hvad kommer musikvideoen til Smuk Uden Filter til at handle om? Jeg ved det ikke nu, fordi vi har ikke lavet den, men jeg håber, vi laver den snart. Det gør vi. Den kommer ud om cirka, jeg tror, der kommer musikvideoen om 2 uger, fordi vi skyder den i den her uge. Men jeg ved ikke, hvad den kommer til at handle om endnu. Der skal også lige finde ud af, hvad vi skal lave og sådan noget. Men jeg tror, det bliver grineren. Hvad tager du på til Guldtuben, og hvilken pris håber du mest på at vinde? Der er Guldtuben lige om lidt, og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg er faktisk lidt ligeglad, om jeg vinder nogle priser i år, fordi selvfølgelig jeg vil gerne vinde årets sang og sådan noget, men jeg skal optræde til Guldtuben til forshowet. Og det er bare det, jeg er allermest glad for, fordi sidste år, der sad jeg nemlig til Guldtuben og så, jeg City Boys optræd og tænkte, fuck, det der vil jeg næste år. Og jo, det er mig, så jeg er sgu lidt ligeglad, om jeg vinder. Selvfølgelig, det, eller jeg er ikke ligeglad. Jeg er bare sådan, det er ikke sådan, åh, så bliver jeg ked af det, hvis jeg ikke vinder. Jeg håber bare, jeg vinder, forstår I? Og jeg tager helt fuldstændig, nå, det må jeg ikke sige nu. I kan se, hvad jeg tager på til Guldtuben. Hvornår skal du klippes? Never. Ej, jeg vil gerne have hår hernede til. Eller måske, jeg skal klippes, når jeg skal klippes. Jeg finder ud af det. Hvorfor begyndte du at skrive sange? Jeg har egentlig altid skrevet sange og siddet ved klaver og skrevet sange og sådan noget. Jeg har bare ikke offentliggjort det. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke offentliggøre det? Og så gjorde jeg det med Hellerupdrang, og så gik det bare mok, fordi I fans igen er derude og støttede mig. Og er så nice. Beskriv, hvordan det er at holde koncerter. Det er en kæmpe oplevelse. Det er noget af det vildeste. Det er for fedt. Så er der en, der spørger, sælger du din flamingo? Jeg har den lige her. Nej, ved du hvad? Flamingo Bob sælger ikke, den er ikke pustet op lige nu. Jeg gider i hvert fald ikke sælge den. Det gør jeg ikke. Hvorfor er dig, Anton, ikke en gruppe mere? Vi vil bare gerne 2 forskellige ting. Som sagt, mig og Anton, vi har været venner, siden vi var helt små. Og så har vi egentlig altid prøvet at lave det samme. Nu vil vi bare gerne 2 forskellige ting, så det er jo som det er. Hvad lægger du mest vægt på hos en pige? Uha. Daddy. Vi skal afsted. Kom nu. Malik! Filmer du? Ja. Albert, jeg har siddet og ventet på dig i 10 minutter nu. Jeg skal klippes. Kom nu. Hvorfor tager du ikke din telefon? Du har den lige jeg der. Jeg sidder og laver Q&A, Malik. Hvorfor tager du? Jeg har ringet til dig. Du må kunne se, jeg har ringet jo. Kom nu. Vi skal afsted. Godt nok ikke meget plads her. Malik, jeg skal klippes. Det skal jeg ikke. Klippes. Men jeg skal med Malik til frisøren. Så vi slutter simpelthen videoen herfra. Jeg håber, I kunne lide den. Den her video har som sagt været lidt mere stille og rolig. Der har ikke været så meget gang i den. Og det er fordi, jeg tænkte, dag slapper vi af. Vi laver en Q&A. Har det stille og roligt. Folk skal lige tage en slapper. Jeg kan også godt være stille og rolig. Så tag en fucking chill pill. Det er korrekt. Men vi kan også være sjove og op og køre og gang i. Man kan begge ting. Åh, nu er der børn, der larmer i baggrunden. Siger sådan der. Det er en gris. Er det en gris? Ja. De har gris derinde. For real. Det mener du ikke? Jo. Er der en gris? Jeg elsker gris. Håber i hvert fald kunne lide det. Husk, det vil betyde så meget for mig. Jeg ved alle, I har været inde og gøre det. Men hop ind og hør min sang. Jeg ved godt, jeg bare tigger og beder om det. Men det er fordi, I er så dejlige derude. Og at jeg gerne vil endnu højere op på listen. Fordi så kan vi både blive spillet i radioen. Vi kan alt muligt fedt. Og det vil vi gerne. Så. Venner, tak fordi I så med. Smid et ordentligt stort fedt like. Så ses vi i næste video. Ha' det mega godt. Ind og følg mig på Instagram. Albert Dyrlund, Flamingo Bob. Vi smutter. Vi ses. Hey. 1 million likes. Vi kunne tage et billede til Instagram. Vi kunne lave en boomerang. Du kan bare gøre din ting. Ja, for baby du er smuk uden filter.